Aarhus. Kaptajn på denne overfart hedder Per Møller. Jeg hedder Christina, jeg er teamleder. Det betyder, at I kan tage fat på mig, hvis I har spørgsmål eller brug for hjælp. Velkommen også til gæsterne i Blue Class Lounge. Husk venligst jeres lounge-invitation, som I fik i automaten. Selvom turen kommer til at gå hurtigt, er der tid til at få lidt at spise og drikke. Skibets restaurant har vi desværre grundet covid-19 lukket. Men til gengæld kan jeg tilbyde frikadeller med kartoffelsalat, dagens smørbrød, en rejeanretning. Naturligvis også både burger på fritter, hensyn til hinanden, men det er venligst af de spritdispenser, vi har sat rundt på skibet sammen med vores udsalgssteder. Ligeledes skal jeg gøre opmærksom på, at det er et krav at være mundbind ombord på Molslinjens hurtige færger. Vi er en del af den kollektive trafik, så vi henstiller til, at mundbindet bliver båret under hele overfarten. Det er dog tilladt at tage mundbindet af for at spise og drikke for straks at tage det på igen. Til sidst, men ikke mindst, skal jeg gøre opmærksom på, rygning er ikke tilladt på Molslinjens hurtige færger. Kom bare du, og rigtig god tur til alle. Lidt viser vi skibets sikkerhedsvideo, og derfor venligst øje med tv-skærmene. Vi gør i øvrigt opmærksom på, at ophold på vogndækket under overfart ikke er tilladt, og bagage, der medtages i passagerområderne, må ikke forlades i længere tid uden opsyn. Vi ønsker alle en god og behagelig pause her på bord. Velkommen ombord på Molslinjen. Nu viser vi en sikkerhedsvideo. Vi beder om din fulde opmærksomhed.